Nej, ikke dig. Nå, men jeg tror, jeg gør det alligevel. Nej, vi kan sagtens være. Pastinak
Jeg vil ikke slås med bisser. Jeg vil så og ikke slå. Selv de rødeste radiser kan man roligt stole på. Der er nok af danske helte, som er helte hele dagen, som går rundt og spænder bælte, mens de råber fy for fag. Trække op af jord, så tomat, hvor de står på rad og række, eller bønner og salat. Og hvis jeg er trist og knæven, og det sker jo altid, kan vor mulvarp grave haven, hvad den sikkert gerne vil. Der står krokus på mit bord. Under himlen hænger lærken som et fjernbevinget frø. For en lærke tænker man på at kæmpe eller dø. Det er vildt smukt, det der, mand. Ja, ja, det er helt vildt, mand. Jeg føler for kuglegysninger. Jeg får kuglegysninger, mand. Som tekst, hvor det så er min egen melodi. Og også nogle af de egne ord, der sviger sig i stedet.
solen lægger fod i grøn med alle sine farver. Finder det, du leder hen, når du går. På Facebook? Ja, på alle videoer. Og, ja. Jeg deler det her. Jeg har lige rundet 2500 subs, mand, på min en af mine kanaler. Det er helt vildt, mand. Nå, det er dejligt. Ja. Sender jeg videoen til dig, hvis det er. Ja. Det er bare dejligt. Hello. To your door.
det er jo bare en opvarmning til Christianias fødselsdag. Jeg synes, Christiana har fødselsdag hele året i år. Så for mig passer det fint, at det bliver spredt ud. Og jeg ved, at jeg ikke er den eneste musiker, der dukker op herude og åbner hjertet op og skræller strenge. Ja. Dejligt, Jacob. Ja, lige måde. Ja, det tænker jeg også. Det er jo den landsby, jeg aldrig rigtig har haft. Når man er sådan en bybarn som mig, som, hvor alting har været lidt fragmenteret, så kan jeg godt se, at det at komme til Christiania, den landsby, som jeg aldrig rigtig har haft, hvor jeg møder folk igennem 30 år, stille og roligt lærer dem at kende, og nogen lærer jeg aldrig at kende, men føler alligevel, at de er en del af altså min landsby. Så jeg tror, det er derfor, at og håber og tror, at der altid vil være noget Christiania, og jeg i virkeligheden håber, der kommer noget mere kvarterer rundt omkring, der tabt til sig, hvor originalerne begynder at lave noget hyggeligt og sidde på de gode steder. Og hygge sig som mennesker. Aho! Ja. Så kom der en jazz-sang her. Remember, I
cause I cried a river over you. Tak for det. Jeg tager en lille pause, og så kommer jeg igen. Spiller lidt mere. Wow. Come again, yeah. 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 Woo!
Jeg fik lige kuglegysninger igen. Det er fedt. Og det var vores årgang, det der, mand. Det må sige, det var helt fantastisk. Har det været? Prøv at se hende. Used to wish you were.
Ja, fantastisk. Fantastisk. Ja, det er skide godt, for jeg plejer at optage også, men nu vi kan. Jeg sender lort til. Jeg sender lort til. Jeg har flere videokanaler. Så kan I kan få både råmateriale, altså også med linksen, hvor jeg deler det i hvert fald på tre kanaler. Tre videokanaler, jeg har. Jo, jeg tror sgu også, jeg kan lade ind på min YouTube. Du. Det kunne jeg sgu godt finde på. Fik du klippet det? Jeg klipper selv. Jeg har redigeringsprogram. Jeg klipper video. Jeg laver video. Skal vi have en Beatles? Jeg venter lige til, hvad fanden vil jeg spille. Hvad for det? Words are floating out like endless rain to the paper. They in the sky across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting through my aching. They're missing and preparing. Nothing's gonna change my world.
Har du en anden på tanken? Det er godt, de alle sammen er sådan en lille smule trist i det. Ja, altså, sådan er det jo måske. Det er bare lavet sig med, så gør det hele. Ja. Hey, hey. Hej. Goddag. Dejligt, du er her. Nej, det er fantastisk. Vi klapper lidt. Ja, ja. Der er også nogle, der klapper fra skyggen. Ja. Så du kan se. Vi ses. Ja. Sige en gang til, der kommer mange lille sommerdage. Jeg var et barn i børnehaven. Mellem en Joni Mitchell eller en... Tag begge to. Pink Floyd. Ja, for helvede, det er også godt. Det er jo nogle store, tunge nogen. Begge to på samme tid. Det blev Joni Mitchell. Skal lidt romantik. I really don't know clouds at all.
The dizzy dancing way we feel as every fairy tale comes real. I looked at love that way, but now it's just another show. They leave you laughing when you go, and if you can't go, let it show. Don't give yourself away. I looked at love from both sides now. But now old friends are acting strange. They shake their heads, they say I've changed. But something is lost and something's gained. In living day by day, I look at life from Så er der jo flere sange, han har lavet, men der er en, som jeg blev ved med at spille igen og igen. Jeg kan lige have ordene med for en sikkerheds. Og ja, jeg laver lidt om på teksten, fordi at jeg er jo ikke i Aarhus, jeg er jo i København. Så... Hvorfor kigger du på mig, men? Nå, jeg kiggede bare. Nå, okay. Jeg kiggede bare. Jeg ved godt, jeg er i København. Og det er da fede tekster, det er suverænt. Ja, hvis Christian er med charmeren, du sagde før, charmeren er med det eller andet. Charmeren, så var der på sig. Det kunne være fedt, helt fedt, ja. Også fordi den her, den kommer til. Det er lige rundt 2.500 subs, og det er hele verden, der ligger på. Der var lige et helt andet sang. Så den energi kommer ind til alle de næsterne. Det er fantastisk. Det er fedt, mand. Sådan er det, der. Jeg har slået alt det, jeg har gået på lige her i 10 år med film af så mange forskellige selskaber. Vi gider slet ikke at se det selv. Altså. Det blev lidt så John.
it's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we all could live. But then again, no, or a dancing diva in traveling shoes. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, yeah, this one's for you. Song. It might be quite simple now that it's done. I hope you don't mind, hope you don't mind when I put down these words. How wonderful life is, now you're in this world. As I said to write down these words, these are people for you that makes you go around. So excuse me for getting with these things I do. You see, I forgot if they're green or they're blue. This one's for you. And you can tell anybody this is your song. It might be quite simple, but now that it's done, så er der simpelthen den sidste, og det bliver en Sigge Jørgensen. Åh, fedt. This is, I say,
ingenting og luftgitar. Kom nu, drenge. Ej, jeg skal nok lade være. Jeg går, det kom bare fra hjertet, det kender du det. Jeg vidste det. Men det kunne også godt være, at jeg skulle sige. Ja, jeg er så nemt. Åh, det er godt, det der. Jeg tror, jeg slutter, hvor jeg startede med en Halfdan Rasmus, som jeg synes er så dejlig. Og, der må godt komme nogle flere Halfdan Rasmus'er i spil i disse tider, hvor der er så meget kaos. Og det gode er, at man bliver måske lidt bedre til at lytte indad, end at lytte ud af, hvad der giver mening og fornuft i kaos og forandring. Så livet er en morgengave, og
og sjælen er et pilgrimskommer. Dejlig tekst. Det har været mega dejligt.
Vi ses nok snart igen et eller andet sted. Nyd det. Nyd det. Det er jo det, der gør det rigtig sjovt at spille.